Velkommen til Klimabyen i Middelfart. Klimabyen er et demonstrationsprojekt for byudvikling gennem klimatilpasning. Klimabyen er et projektområde på ca. 450.000 kvadratmeter i den vestlige del af Middelfart. I hele det område der har vi frakoblet så meget af regnvandet, som vi kan fra fælleskloakken, men bibeholdt fælleskloakken. Og det regnvand det skal så håndteres ved forskellige LAR-løsninger på overfladen i hele det her område. Her hvor vi står nu, det er i det, der kaldes delområde 3, eller bykvarteret. Og i bykvarteret, der er der mange smalle gader med historiske bygninger, og der er ikke så god plads til LAR-løsninger. Derfor bliver det meste af regnvandet håndteret på vejen i en truformet vejprofil, der fylder hele profilen. Vandet løber midt på vejen, hele vejen ned igennem byen, og herned til havnen, hvor det så løber ud i det her udløbsområde, der er formet som det gamle brohoved, der lå her før i tiden. Det løber ud igennem de nederste riste, hvor det så løber ind i et sandfang og en udløbsskiller, hvor det bliver renset, inden det bliver udledt til Lillebælt. Når det så er ekstremt meget regn, så kan det stue op her i det her område, og så løbe ud af de øverste riste og ned over kanten ud i vandet. Men der vil først jo være renset igennem udløbsskillerne og sandfang, så det er forholdsvis rent vand. Klimabyen er egentlig startet, kan man sige, som et spildevandsprojekt. Det handler jo om, at vi har et byområde med nogle gamle fælleskloakker, som trænger til udskiftning. Plus, når man så skifter dem ud, skal man have en klimafaktor på. Og så er vi oppe i nogle ret store dimensioner i nogle ret små gader. Det vil være rigtig, rigtig dyrt. Plus det, så havde man et problem i de her områder med, at man havde noget med ukontrolleret afstrømning, når der var kraftig regn. Og så var det, at Middelfart Spildevand og Middelfart Kommune kom frem til, at kunne man måske løse det på en måde, hvor man ikke bare puttede vandet ned i et rør, men fik det op på overfladen, og så fik det koblet sammen med byudvikling. Og sådan startede det projekt. Skal jeg sige lidt om den her gade her, som hedder Brogade? Der kan jeg fortælle, at de her brosten, det er genbrugsbrosten fra vores materialeplads, som har lagt tidligere rundt omkring i Middelfart. Så det er lidt en sjov historie. Jeg har også en anden ting, jeg vil fortælle om. Det er de her kindekuglerender, hvor vandet kommer fra Tavneløbene af. Og man tænker ikke lige over det, men rotterne kravler faktisk op her. Vi har flere sager op i byen, hvor rotterne kravler op og ind i husene, efter vi har koblet om på den måde her. Så det skulle faktisk være sådan, at de her net her skulle være overalt. Og det er jo også ejerens pligt at sørge for, at de bliver holdt ved lige, de her net her. Det er simpelthen for at undgå, at rotterne kravler op. Klimabyen er ikke kun et spildevandsprojekt, det er også i høj grad et byudviklingsprojekt. Og derfor har man også gjort meget ud af at lave nogle bedre byområder, som for eksempel her, hvor jeg lavede en sædetrappe nede i kirken. Der er også kommet noget kunst med ind, som ikke var der før. Her var der før bare en mur og noget buskads. Jamen i Klimabyen har man som sagt frakoblet regnvandet fra tagene, de sider af taget, der vender ud mod vejen. Så har man frakoblet vejvandet, og så også fra offentlige bygninger. Og det man så her i Klimabyen har brugt som materiale, det er en speciel klinke, man har fået lavet. Den er hårdt brændt, så den har cirka den samme vandgennemtrængelighed som granit, og det betyder, at den ikke bliver glat. Sådan en vej som den her, den havde jo rigtig mange rendestensbrønde før, og de er jo koblet af. Og det vil sige, at vi har kunne skrive rigtig mange rendestensbrønde, som vi ikke skal passe længere. Så det gør det meget nemmere og billigere. Og vi kunne ikke tænke os den gamle gade tilbage. Med hensyn til vintertjeneste ved, at vi putter saltlag på, så er det heller ikke noget problem med den udvaskning, der er. Det har vi ikke oplevet. Det her er jo en fast fuge, altså en cementstabiliseret fuge. Så
ellers så var det skyllet væk. Vi har nogle steder, vi skal have repareret efter, og sådan det kan ikke undgås. Vi har ikke prøvet en fuld vinter med sne endnu, så det kan vi ikke udtale os om. Vejen er jo konkav, så vi ved ikke, hvordan det vil reagere, når vi begynder at køre med sneplov. Om vi er nødt til at køre sneen sammen, og så køre det væk rent fysisk, for vi kan jo ikke så godt lægge det ind til siden, så lander det jo ned på midt i kørebanen igen. I forbindelse med rensning af rendestensbrønde, så var vi også nødt til i gamle dage, da rendestensbrøndene var inde ved den gamle kantsten, og der var vi simpelthen nødt til at lægge sedler i folks postkasser, at for eksempel på mandag morgen, der skal I finde et andet sted at parkere, fordi vi skal rense brøndene. Det slipper vi fuldstændig for nu. Det er en lettelse, og jeg tror også, at borgerne opfatter det her som en bedre gade ved et bedre sted at parkere. Vi havde dobbeltrettet kørsel før, nu har vi ensrettet rundt her. Vejen virker bredere, det er den jo ikke, vi har ikke flyttet på husene, men det virker mere åbent og mere attraktivt. Her kan man jo sige, at selve vandvejen har en udfordring, og det har den simpelthen fordi, at vandet det løber her, og så skal det tage en 90 graders drejning. Og når vandet det skal det, så bremser det jo op og flader ud. Og det samme skal det ned i det næste kryds, 90 grader og nedad. Og vi troede jo også, at for at gøre det, så skulle man lave vejen rigtig meget konkav. Men den er ikke mere konkav, end den også stadigvæk er behagelig at køre på og holder på vandet. Vi har været lidt udfordret med at tro, at hvis der var nogle biler, der mødte hinanden, lastbiler, og vi kom til at slå ind i hinanden, og sådan, men det er der slet ikke. Der er ikke nogen problemer, så det er endnu en succes med det her. Jamen, som vi nok kan se her, så i en klimaby, så tænker man, hvad laver en rendestensbrønd her, når vi nu har sagt, at vi vil behandle alt vandet over jorden. Hvorfor er der så en rendestensbrønd? Det er der, og det er den årsag, at her ved siden af, der ligger et plejehjem, Skovgades plejehjem, og der afleder vi alt regnvand fra tage, mange tusind kvadratmeter ned i nogle forsinkelsesbede og nogle forsinkerbrønde. Og så hvis det så skulle regne så rigtig meget, at vores magasiner inde ikke kan holde til det, så løber det under jorden og kommer op af den her. Så det er sådan set en slags buffer, så det løber op, og så løber det ned i ekstrem regnvejr. Så det her, der løber vandet ikke ned i, men vandet løber opad. Her står vi midt i Skovgades plejehjem. Og det er lavet om til en 100% larløsning fra tage og overfladearealer. Og det er sådan, at alt tagnedløb er koblet fra og løber ud i nogle bede. Som I kan se rundt, så er der bede, flere forskellige bede. Det er der også om bagved bygningerne, hvor det så forsinker vandet. Så har vi noget, vi kalder regulatorbrøndene. Det vil sige, at det løber fra bed til bed, og så inden at det løber ud, så har vi nogle brønde. Det er en brønd hernede. Blandt andet sådan en brønd, som bremser og holder vandet tilbage i bedet og lukker meget lidt ud af gangen, så det får ro til at sive selv i jorden. Og udfordringen har været, at den gamle bygning derovre, den har kælder under, men vi har faktisk ikke haft nogen problemer. Næsten ikke nogen problemer med vand i kælderen. Trods det, at vi nedsiver faktisk meget tæt på kælder. Så har vi så til sidst, hvor vandet ligesom kommer fra det hele, og sammen så løber under, så har vi sådan noget, der man kan kalde lidt snyd, men nogle meget store rør, der ligger under den bygning, og ligger faktisk ud den vej under jorden, som er det sidste magasin. Og så, som sagt, den brønd, at jeg nævnte før, hvor vandet kommer op af, hvis det regner rigtig meget. Men en almindelig regnskyld, der behandler man vandet herinde. Og vi kalder den spejlsøen. Den har faktisk ikke rigtig nogen funktion. Det er, at den henter noget vand op fra... Der har været sådan en cirkulation, hvor den har hentet vand op fra så det var regnvand fra en brønd, der bare blev pumpet op. Så den er sådan set ikke nogen, der er fastbundet i, så der er ikke noget, der står og siver der. Det er sådan set bare for et syns skyld, men jeg synes, det er jo meget sjovt, at det er bygget ind i, også alligevel.
så har vi været nødt til at hæve. Nu går jeg lige herned for ligesom at vise, når det rigtig regner. Når det rigtig regner, så står der vand her. Så har vi været nødt til at hæve spildevandsbrøndene, så vandet ikke løber i og ned i dækserne og bliver blandet med spildevand, fordi så er hele ideen jo væk. Vi har været ude for i ekstrem regnskyld, at vandet jo simpelthen står op her. Og så bliver det her rigtig blødt og sumpet. Og selvfølgelig løber det i der og ned og videre ud, men det løber ikke i spildevandsbrøndene, fordi vi lige har hævet dem. Det har vi simpelthen været nødt til. Det er ikke fordi vi ikke kan finde ud af at niveauregulere sådan nogle dæksler. Det er simpelthen fordi vi vil ikke have det i spildevand. Hele lageranlægget her ved Ellersund og Skovgade, det er betalt af det, man kunne få tilbage i tilslutningsbidrag fra spildevandsselskabet. Cirka 1,8 millioner var det. Så har kommunens driftsafdeling selv stået for at udføre det. Ja. Så det har været en kæmpe stor succes. Ja. Og man er jo her gået fra at have en kedelig parkeringsplads til et område, hvor beboerne kan komme ud og sidde og nyde solen og grille og træne og alt muligt andet. Så det har virkelig været det er virkelig godt modtaget. Ja. Som Anders også nævnte, så har vi lavet den selv, hele området herinde i Klimahaven på plejehjemmet, til forskel for selve Klimabyen, som har været ude i entreprise. Så har vi selv lavet det her. Det gør også, at vi har en eller anden form for ejerskab til det her, og en gang imellem så modificerer vi lidt på det heroppe, hvis vi synes, der er nogle forbedringer, nogle tweaks og sådan noget, at vi kan lave lidt om. Borgerne har taget rigtig meget pænt imod det. Det er faktisk sådan, at det her plejehjem her, der er jo selvfølgelig ældre mennesker, men der kommer faktisk også, ved jeg, børnehaver og andre institutioner op, men der kommer faktisk også private mennesker, som bare skal hygge sig. Haven er faktisk åben for alle, så man må faktisk gå ind i de forskellige ting og bruge det. Altså, med hensyn til modtagelsen af, hvordan at borgerne i byen har set på Klimabyen som helhed, så ud fra min vurdering og hvad vi modtager klager, så er det meget minimalt. Selvfølgelig har det altid været lidt i starten, det er en forandring og noget, men det er ligesom æbbet ud, og jeg tror ikke, der er nogen borgere, der ønsker den gamle gade tilbage i den struktur, den havde før. Hvis man skal komme med nogle anbefalinger fra Klimabyen, som man kan tage videre, så er det i hvert fald en ting, at LAR-løsningerne, vi har brugt langt største af dem virker, som vi havde troet, de ville virke. Så det kan man godt anbefale at bruge det som løsning. En anden ting med hensyn til Klimabyen, det er, at i opstarten af projektet har der været en meget lang og grundig borgerinddragelsesfase, hvor der har været en masse workshops og walk and talks osv. Og det kan vi også i dag høre på borgerne, at det er noget, de har været utrolig glade for. Og det måske også har stor betydning for, hvordan det så er blevet modtaget, og hvordan man har kunne klare sig igennem den der anlægsfase, hvor det hele var rodet og mudret, og ja, det var svært at parkere og sådan nogle ting.